Kan I forklare mig, hvad klimaforandring er? Det er jo sådan, hvor hvis der er noget, der bliver varmere eller koldere. Vi udlykker meget CO2 på at producere kød. Fordi de der dyr, de har rent meget CO2 ind i sig, så jo flere dyr man dræber, jo mere CO2 kommer der. Altså, temperaturen den stiger, så polerne de begynder at smelte. Så dyr isbjørnene. Hvis det fortsætter. Ja, det tror jeg. Så tror jeg, der er nogle havnebyer, der kunne blive oversvømmet. Ja, det tror jeg også. Umiddelbart så vil det måske København blive oversvømmet af vand. Hvis I skulle sige én ting, som er det, der bekymrer jer mest om fremtiden, hvad skal det så være? At kødet det bliver dyrere. At der smelter for meget sne. Fordi at en af mine livretter, det er cheeseburger. Så hvis det nok bliver ved med at fortsætte, så vil man nok ikke kunne stå på ski. At vi ødelægger verden. Og hvorfor er det et problem? Jeg er på skiferie hvert år. At alle dyrene dør, så der ikke er noget økosystem. Hvis I skulle opfinde noget, der kunne hjælpe med at redde verden, hvad skulle det så være? En CO2-fjerner. Noget, der kunne genbruge plastik. Eller et eller andet med, at man putter et eller andet uden på plastikken, så at dyrene ikke gider spise det. Det skulle være noget, der kunne lave CO2 om til O2. Ja, ja. Altså man kunne lave sådan en stor satellit op i rummet, som så ville prøve at sænke temperaturen på jorden. Måske et stort skib, der sejler ud i vandet og henter skrald ind, og så forbrænder det. Yeah. Er der noget, I kunne tænke jer at sige til dem, der bestemmer, for at vi kan passe bedre på vores jord? At de måske også skal tænke på, at der er nogle andre, der skal bo på kloden. Bare med mindst en kødfri dag om ugen. Yeah. Lad være med at ryge så meget, altså sådan ryge og smide det ud på havet. Og lad være med at flyve alt for meget fly. Og lad være med at bruge for meget wifi. No. De voksne ikke er der længere, og det er så børnene, der er der, så skal det stadig være lige så godt at være på jorden. Det er for mange film. Det er bedre at bruge DVD. Og så lad være med at køre for meget bil. Bare gå og cykle og løbe. At de også kunne lade børnene hjælpe, og ikke kun de voksne. Det er jo vores fremtid.